लास्ट मेरा 15 मिनट बचा हुआ है। मैं कहता कि मैंने तो अभी देखिए अभी स्टार्ट है मेरा इसी जॉब वो मैं मेट्रो तक आने में हो गया। Alle deltagere, uanset baggrund, niveau, har deres egen rejse, og det vigtigste er at tage først. Derfor yder vi i dag også forskelligheden blandt kolleger, at der er plads til, at alle kan være med. Nu glæder jeg mig selv til at komme og se. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Der er en stor hånd til de første løbere her på det højeste 25 til 500, der skal gøres klar. 251 til 500. Jeg skal bede alle andre, der ikke er blevet råbt op, og vente tilbage, for der bliver simpelthen for mange ude på ruten, hvis alle løber nu. Så jeg er med 251 til 500 skal gøre sig klar. Alle andre skal blive inde på pladsen. Og vi venter lige med at sætte jer afsted, til vi har alle dem, der er 3, এই বন্ধু থেকে না আমাদের দিকে আছে 1. अरे विक्रम जल्दी भाग जल्दी। De næste løbere, der skal gøre sig klar, er 2.251 til 2.500, 2.251 til 2.500. Jeg kan se, at der er nogen, der løber lige lovligt tidligere afsted, men vent, for der er fortrængt ude på ruten, hvis I løber for tidligt. Så vent til jeg siger, at jeg snart kommer. Pas på med at løbe for tidligt, der er for mange mennesker ude. Det er det. Wow! ওইদা তাও তো বোঝাচ্ছে Come on, come on!